Hej, jeg hedder stadigvæk Johanne Haugaard, og grunden til at jeg siger det, det er fordi jeg lige har siddet og lavet 10 klip i streg. Jeg arbejder som parterapeut for Haugaard Institut, og det her klip, det handler om parterapi. Når du søger parterapi ved Haugaard Institut, så foregår det faktisk på flere måder. For det første så er en parterapi-time lidt længere end normalt, og for det andet så foretrækker vi faktisk, at der er 2 terapeuter til stede, når vi afholder en parterapi. Men det er også sådan, at du selv bestemmer. At I selv bestemmer, når I er 2. En parterapi den kan handle om mange forskellige ting. Og det er sådan, at det er ikke alle af os, som ved, hvordan vi kommunikerer bedst med den partner, vi vælger. Måske har vi allerede børn og villa og vovhund og sommerhus, men faktisk stadigvæk har problemer med at tale om, hvad der går os på hjerte, eller hvordan vi har det med vores seksualitet, eller hvordan vi har det med hinandens familierelation. Og det er sådan noget, vi kan forvente i parterapien. Vi forventer, at når I kommer her i parterapi, at I har lyst til at lave jeres hjemmearbejde. Og når jeg siger forventer, så mener jeg, at ja, vi kan faktisk godt finde på at smide jer ud. Og det hvis vi oplever, at I ikke er interesseret i at være i parterapien, så bliver vi sådan lidt møf, og så siger vi, hvorfor har I ikke lyst til at være her? Så taler vi lidt om det. Hvorfor har I ikke lavet jeres hjemmearbejde, spørger vi så. Og hvis svaret er, at det fik jeg ikke lige gjort, og jeg skal også lige se et fjernsynsprogram, og så var der også lige det der. Så føler vi ikke, at I er indstillet på at give den en ordentlig omgang her hos os. Og så er der ingen grund til at spilde vores tid. Så ja, vi kan godt virke lidt hårde, men vi er faktisk meget kærlige, og vi ønsker at skabe en tryg atmosfære, hvor der er plads til, at I begge 2 kan få sat ord på det, I har i maven og i hovedet. Vi ønsker jer allermest at give jer de her redskaber, så I kan gå hjem og anvende dem derhjemme. Og sådan er det med al terapi, der kommer hernede fra. Vores største ønske er, at I aldrig kommer igen. Og det er selvfølgelig ikke godt for business, men det er rigtig godt for jer som personer, at I føler, at de værktøjer, I får hernede fra, at dem kan I bruge derhjemme, og dem kan I bruge med det samme. Så I skal være velkommen her i klinikken hos os, og det kan være store problemer. Det kan være, at du sidder og tænker, at jeg har lyst til at banke min kone sønder sammen. Det kan også være, at du allerede har gjort det. Det kan være utroskab. Det kan være, som sagt, store eller små udfordringer. Har ingen hindring hos os. Det, der er vigtigt, det er, at I har lyst til at arbejde med dem. Og at I har lyst til at arbejde med dem derhjemme også, så I får det bedre. Jeg håber at se jer hernede. Hvis I godt kunne tænke jer at vide mere om, hvem vi er og hvad vi laver, og høre lidt om de forskellige terapeuter, for det er også sådan, at vi tager rundt i hele landet og afholder parterapi, så gå ind på vores hjemmeside, som hedder haugaardinstitut.dk. Hvis I er meget interesseret i alt det arbejde, vi laver, og alle de artikler, som vi synes er seje, og se nogle flere videoklips, så skal I ind på Facebook-siden, og den hedder Haugaard Institut. Jeg ønsker jer en kærlig dag derude.